Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen til Jørgen Spiller Pokémon Ultra Sun. Vi er ved at være mod spillets slutning, tror jeg i hvert fald, det ser ud til, fordi vi er oppe på Mount Lanakila. Jeg har fået købt Revives. Vi har et ret vildt hold her. Og jeg tror måske, de er gode nok til at slå Elite Four. Og hvis de ikke er, så må vi bare gøre det igen. Jeg var inde og læste lidt om det der med, at man sådan kæler Pokémonerne. Det er åbenbart sådan, at når de får et hjerte, så får de vist boost til XP, eller så to, og sådan, så videre, så videre. Og de kan crit ekstra, og jamen, der er mange ting, de åbenbart kan. Men lige meget værd, det kan virkelig godt betale sig at gøre det. Okay, vi er oppe på bjerget. Hvad skal vi? Jeg fik købt en masse revives, by the way. Jeg fik købt rigtig, rigtig mange, fordi jeg fandt ud af, at jeg havde nogle nuggets og nogle ting, jeg kunne sælge. Så det fik jeg lige gjort. Hey, det er sådan noget med, at man kan tage billeder her, mener jeg nok. By the way, som altid må I gerne efter et like og lige dele den her serie med jeres venner, hvis I har nogle venner, som gerne vil se Pokémon. Hey, kunne du vente om? Hej. Vi tager et billede af den der. Tror jeg bare, det er det. Jeg tror ikke, vi gider at tage flere billeder. Ja, vi er færdige. Bare tag det der billede og så lige upload det. Man kan ikke engang se ansigtet på den. That's cute. Okay, og folk er glade for billedet. Okay, thumbs up. Okay. Nå. Close Pokéfinder. Vi skal væk herfra. Væk. Det tager til en krig, det der. Hvis det nu var instant, så kunne det være, at jeg ville bruge det lidt mere. Men vi er klar. Vi kører videre mod Elite Four. Åh, der står Kukui der. Hvad delen gør han? Hej, Kukui. Okay, lad os se, hvad han kan. Okay. Hej, Skørbær. Wow, du kom en lang vej. Du klarede det igennem alle prøverne og de store prøver, og endda ø-prøve, hele ø-prøven. Tillykke med det. Tak. Fryser du ikke, kan man sige det? Nej, jeg har det egentlig fint. Min sjæl brænder mega, mega varm. Ja, og faktisk varmere end et blastburn. Faktisk så er der én ting tilbage, som du skal gøre, det er at prøve at kæmpe mod Pokémon Ligaen. Og det her, det er, hvor det rigtig sjov starter. Mount Lanakila er, hvor vi altid slutter vores ø-prøve. Og vi byggede en Pokémon-liga lige heroppe, helt så tæt på himlen som overhovedet muligt, for at vise respekten for den legendariske Pokémon, og for at ære den. Og den har vi jo med os. Ja, hallo mand! Jeg husker det stadig, som var det i går. Jeg gik hele vejen op til Indigo-plateauet. Jeg lige til Pokémon-ligaens hovedkvarter. Og så gik jeg lige på dem. Fætter. De der gymleaders i Kanto. De smadrede mit team sådan rimelig meget, men så jeg, hvordan mit team kæmpede for mig igennem det hele, og virkelig proppede deres sjæl i at bruge deres bedste angreb for mig. Og så var der den gut, den sidste gut, dragebrugeren i den kappe. Åh, undskyld, nok om mig, men lad os få dig herind. Men før du smutter ind, så vær sikker på, at du er op at køre, for du vil ikke være i stand til at komme tilbage, når du først er startet. Okay, jeg tror, han fik tæsk af dragebroren Lance. Åh, oh, Decidueye er poppet ud. Hvad sker der nu? Hvad sker der? Det er nice. Okay, så fordi man har haft den med fra starten, så hopper den frem og siger, hey, tak fordi vi har været med sammen. Åh, oh, du kigger tilbage på din første partner. Den første Pokémon, du viste. Du nogensinde valgte i din start på det her eventyr. Du husker på, hvor langt du er kommet på den her rejse. Åh, det er nice. Okay, det her det er Pokémon Ligaen. Det er fedt. Det er en sød lille ting, det der. Det skal der være mere af i Pokémon. Sådan noget der. Det der. Bare lige, han hopper ud og siger, hey, vi har klaret det her sammen. Lad os komme videre. Okay, det jeg er mest bange for, det er stålpokémoner. Det til venstre ligner umenneskeligt. Umenneskendeligt hedder det. En stålpokémon bruger. Fire trænere. Hver Pokémon Liga i hver region over hele verden har fire fantastiske trænere, som bliver kaldt Elite Four. Her i Alola, der har vi fire trænere, som alle er lignet op her i Pokémon Ligaen. Du vil vinde din vej igennem hver... Hvis du vinder hver igennem alle sammen, så... Du kan ikke gå igennem... Du kan ikke forlade dig, før du har vundet alle sammen. Vundet over alle sammen, eller indtil du giver op. Det lyder godt. Necrozma kan mærke, når dens træner er nervøs. Bare hold dig lidt løs i kroppen. Du skal nok klare det. Jeg forventer, at du viser mig nogle intense move og nogle virkelig hjertestoppende kampe herinde.
Held og lykke, squarebærerne Crossma. Okay, drenge og piger. Jeg tror altså, det her det er altid tricket. At hvis der, du er bange for noget, så starter du med det. Fordi hvis vi starter med den, og vi fejler, ikke? Så er det ret nemt at starte forfra. Det er i hvert fald mit resonemang. Nu må vi se, om det er værd. Jeg tror, vi prøver at starte med Lasse. Det er også Toxapex, vi gør slet ikke mod. Men har vi kæmpet med ham herinde før? Det tror jeg ikke, men det var derfor, han smuttede grineren. Hey. Nå, ej, hvor sjovt. Ham tror jeg ikke, jeg spillede. Wow. Ham spillede jeg ikke imod immune. Det er jeg helt sikker på. Vi er klar til at vinde. Okay. Okay, kan vide, om han kan booste og sådan. Okay. Full power. Ja, det er fint. Jeg skal lige se, om han giver mig en boost eller noget. Nej, jeg vil ikke ind i den. Oh my god. De her knapper virker rigtig dårligt. Jeg trykker på dit øje. Okay, lad os lige se, om vi får et eller andet vildt. Hvad er det? Overhovedet. Roto catches. Hvad i alverden gør det? Det gør det nemmere at fange vilde pokémoner. Okay, jeg skal gå lige i baggen. Jeg skal lige se, om der er et eller andet, der bare sådan kan booste os. Stats of your battling Pokémon. HP restore points. Okay, der er nogle ting, jeg kan bruge faktisk, som kan hjælpe mig lidt. Roto bargain. Okay, det var lige før, jeg skulle bruge den her Roto bargain, når jeg bare er gået amok. Okay, den kan vi ikke bruge. Den skal vi bruge inde i kamp, kan jeg se. Okay, lad os prøve mod ham her. Starter med Lasse og ser, hvad der sker. Molane siger, Kuhui spurgte mig, så jeg besluttede mig for at blive en del af Elite Four. Jeg ser frem til at kæmpe mod dig og Sophocles i Pokémon Ligaen. Er Sophocles også herinde? Nej, Sophocles er sikker på hans eget ø-prøve-eventyr. Så kan det være, han kommer herop på et tidspunkt. Okay, det er den første. Ham jeg er næsten mest bange for ham her, fordi det så ud som om, han er stålpokémoner. Jeg tror, det er stålpokémoner. Hvorfor ville det ellers være sådan helt gråt? Okay, mester. Ja, okay. Jeg tror ret meget, at det er det der. Ved du hvad? Er vi så heldige? Jeg kan ikke huske, om Dark er godt mod... Nej, det er ikke særlig effektivt. Men vi har flamethrower. Ej, så bliver kastet spikes ud. Okay. Jeg hader allerede ham her. Jeg hader ham. Okay, super. Er den hurtigere end mig, eller var det bare fordi, det spikes altid rammer først? Jeg tror måske, at... Ja, vi er hurtigere. Sådan, mand. Den første ned. Hvor mange har han overhovedet? Det fik jeg slet ikke set. Jeg var totalt forvirret. Metacross. Oh my god. Er det sådan, at vi bare sådan bliver nødt til at... Er den ikke dark? Nej, men den er også stål, så jeg tror ikke, vi... Har vi set den før? Det har vi ikke set før. Jeg tror altså, det er et eller andet med, at den er dark. Og det er en af hans bedste. Okay, det er et sats. Det er et super sats. Jeg er faktisk lidt tvivl om, det her det var en god idé. Hvis jeg nu har spildt mit set move. Har jeg spildt mit set move? Lasse, don't tell me I wasted it. Kom så, Lasse. Det er også bare vigtigt, hvis vi slår den ned, fordi det er hans bedste Pokémon, tror jeg. Men jeg tror ikke, vi kan slå den på et slag. Det er en af de bedste Pokémon i hele spillet, det der. Det er super effektivt. Den overlever med Sturdy, nu kan han heal den op. Nej, det er skidt. Nu får han healet den. Det gør han ikke også, han healer den. Ja, fuldt stor. Ej, det er kritisk. Hvorfor har den Sturdy? De er over halvdelen i skade. Hvis du critter. Please crit. Crit. Den overlever igen på grund af Sturdy. Nej. Nu bruger han en recover igen, eller hvad? Hvad har vi overhovedet, der godt mod den? Er torden ikke okay? Ej, det er skidt, fordi nu bruger han en full restore igen, tror jeg. Ja, han gør det på den bedste Pokémon. Hvor er det, det er simpelthen så stressende, når de får gjort det på deres bedste Pokémon'er.
Over halvdelen skade. Over halvdelen. Oh my god, Gex. Nogle gange så skal jeg bare lade være med at bruge alle de andre Pokémoner. Det er bare, jeg hedder Gex. Jeg gør bare Nas. Okay, den er nede. Okay, hvis det er en jord-Pokémon eller sådan noget, skal se om jeg kan huske det, så skal jeg nu så skifte til en anden Pokémon. Ja. Det er simpelthen, det er så nemt nogle gange at finde ud af, hvad det er, de vil bruge. Det er vel Dugtrio? Ja, jeg tror, det er det her. Det er det her, vi gør. Kom så, Thomas. Brug noget græs i hovedet på ham her. Thomas er fremme. Håber vi ikke, han kan have et eller andet flyvende fis. Jeg ved faktisk ikke, hvad Dugtrio kan. Nå jo, der er spikes. Jeg har helt glemt, der var spike. Det er kun effektivt. Hvad er dens anden? Nå, han bruger Sucker Punch. Ej, hvor er det irriterende. What? Vi critted? Oh my god, Thomas. Okay, det går godt, det går godt. Vi har fået den værste Pokémon ned, og han har brugt hans bedste angreb, tror jeg. Ej, jeg kunne godt have brugt glas nu. Ved du hvad, vi skifter tilbage til Gex. Det kan være, at vi kan bare proppe strøm i hovedet på ham, som det passer. Så nu får vi bare skade. Så er han virkelig bange for, at... Nej, han er flyvende. Jeg tror, han levitater, så han får ikke skade. Det er vigtigt at huske det der, Jørgen. Jeg har Dig som super effektivt, men jeg tror altså, Thunderbolt tager den ud. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, stop. Hvor er det sindssygt, han gør så meget skade. God Gex. Har han en Magnezone? Har han seriøst en Magnezone? Altså, Toxapex er fuldstændig ligegyldig i den her kamp. Jeg bliver nødt til at klare det med de andre. Okay, vi har set den et par gange, så hvis vi har noget, der er super effektivt, så kan vi se det nu. Det er kun Dig. Okay, men vi har til gengæld Dig. Okay, hvad kan han finde på at gøre? Screech, okay. Mærkeligt at bruge. Okay, hvor godt bliver Dig her? Sidste gang jeg brugte det, så var det faktisk ret godt. Ja, det var det også. Ej, det er virkelig vigtigt, at han har det. Han er ret god mod, lige så snart det er en fight mod andre sådan elektriske Pokémoner, så kan han stadigvæk. Det er godt, Gex. Jeg tror, vi får ham nu. Han har ikke nogen full restores tilbage i hvert fald. Og Magnezone er nede. Jeg tror, var det hans sidste Pokémon? Var det det? Please lad det være den sidste. Så har vi taget ham ud, som jeg var mest bange for, nemlig. Den kukui. Han har i hvert fald fundet en interessant træner for mig at kæmpe imod. Fedt. Den første er nede. Okay, den der... jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder. Den der psykopat-Pokémon, der lige brugt sol stores på. Jeg var bange for, at han lige pludselig begyndte at one-shot mine Pokémoner. Kukui lavede trænere, som han troede var stærke som medlemmer af Elite Four. Men han valgte ikke udfordrende. Han venter på en frisk brise, kan blæse igennem Alola. Okay. Pokémons. Vi skal lige have revivet en her. Jeg er faktisk rigtig glad for, at den her menu eksisterer. Jeg skal ikke pive så meget nu, hvor de rent faktisk har lavet en menu, som man kan bruge til noget. Det klarer folk faktisk ret godt. Er det bedre at bruge en max på den her? Det tror jeg faktisk ikke. Vi har ikke mange. Vi har ikke super mange. Vi burde have nok. Jeg har købt full restores forresten, skal jeg huske. Kan jeg gå tilbage herfra? Ja, det kan jeg godt. Fedt. Hvordan ser det så ud? Så kommer der vel lys ind til midten? Ja, det gør der. Okay, fint. Så vi går på vej. Hvordan ser det ellers ud? Jeg lagde ikke mærke til nogen af de andre. Altså helt seriøst. Fordi jeg bare var sådan, det ligner jord, det der. Og hvad er det her? Det ligner Psychic? Der har vi Lasse, der er god. Og hvad er det her op? Det er græs eller flyvende... Skal vi bare tage dem en af gangen? Det er jord. Der har vi selvfølgelig stadigvæk Toxapex. Ikke særlig god mod den her.
Men der tror jeg til gengæld stadig, der har vi til gengæld stadig lidt en mulighed for at få poison folk. I forhold til det, vi har lavet nu. Der har vi også Thomas, som er god. Lad os lige tage op til ham her. Hende her, ham her, hvem end det her er, og så se. Det er hende. Ah, er det ikke mere sådan sten, jord? Der er i hvert fald sten på væggen. Velkommen til, ja, det er sten. Velkommen til stenkammeret. Okay, der er ikke så meget hemmelighed egentlig. Det er sådan meget sådan, okay, det er sten det her. Så tror jeg egentlig, Toxapex kan være fint nok. Ved I hvad, vi kører Toxapex, og så prøver vi at se, om vi kan få lagt nogle Toxic Spikes ned. Det tror jeg, nu bruger han selvfølgelig Full Restore, det er ikke så fedt. Der er ikke nogen introduktion på høvet her. Det betyder, at du kæmper mod Olivia. Dame. Jamen, hun er psykopat, den her. Jeg kan mærke det gør Nas. Vi har ikke haft en cross med ude endnu. Skal det dog siges. Amaldo. Er den drager jord eller sådan noget fint? Den kunne godt være jord, faktisk. Jeg vil virkelig gerne have lov til at kaste Toxic Spikes ned. Crush Claw. Okay, det giver ikke så meget skade. Men vi også... Okay, vores defense faldt til gengæld. Har det. Okay, så det er et angreb, der kommer til at gøre mere og mere nas på mig. Har det. Godt være, at jeg skulle starte med Toxic. Fordi nu har han i hvert fald to runder, hvor... Ja, det går mere og mere skade. Har det. Okay, vi har fået lagt et godt lag Toxic Spikes ud nu, så det er fint. Så nu, når vi, hun skifter nogle af vores, hendes andre fem Pokémoner ind, så skal vi nok klare det. Vi kører Toxic. Åh, vi blev kramt. Ah, det er godt. Det er også Marini, eller Toxapex, er endelig op på fem ud af de der fem livstjerner der. Så det er perfekt, eller de der... Jeg kan godt lide dig, Jørgen. Så jeg er din yndlings-Pokémon nu. Okay, vi recover, og så angriber vi nu. Det er planen. Ja, fordi jeg tror, hvis han critter, så går det nas. Og så kører vi Venushock. Jeg tror, det er en god star. Det er sådan en star, jeg gerne vil have, det her. Kan du så bære poison hele vejen ned? Så kører vi Venushock. Vi har 12, fordi jeg har brugt en PP-move op på dagen på den. Det gør nas nu, fordi den er lav defense. Okay. Det er ikke meget skade. Og det er ikke særlig effektivt. Hvad er du for en? Du er en sten, og hvad er du så? Jeg tænker, at vi frækker og trykker recover, faktisk. Fordi jeg tror, hun bruger måske... Hun prøver at heal den op igen. Gør hun det? Jeg tror, hun kunne finde på at gøre Full Restore, så bruger vi Toxic igen nemlig. Og så beder vi hendes Full Restores ud, måske. Ja. Tror du ikke, hun gør det nu? Den dør lige meget værre Toxic. Så hun kaster Full Restore nu, ikke? Øj, det er godt læst, Jørgen. Det er godt læst. Det er så godt læst. Lad os hellere få dem ud nu. Så kan du lære det. Således. Og vi får lige lidt mere helse. Hvad er du for en? Du er sten og drage, eller sten og hvad? Hvad er du? Sten og stål? I have no clue. Kør noget mere i Venushock. Au, det gør nas. Det er ikke særlig effektivt. Er der nogen, jeg tør skifte til? Jeg tror, jeg har ret mange... Altså, det virker som om, han bruger ret mange stenangreb, og jeg tror desværre ikke, jeg har noget, der er super godt mod det. Okay, han strækker den sgu tilbage. Pro pass. Den svæver selvfølgelig. Flot. Nå, så kører vi noget toxic på den. Det er også super irriterende. Det bliver en lang kamp, kan jeg mærke. Den har ingen effekt, okay. Og den kan elektrisk angreb, den her. Nå, okay, hvem er god mod den her? Hvem skifter vi til? Skifter vi til... Kom så. Skulle vi have skiftet til en cross med?
Det kan godt være, det havde været Nick Cross med her, faktisk. Okay, den bruger Sandstorm. Åh, oh, så får vi skade hele tiden. Så skal jeg bruge sygt mange potions bagefter. I'm not a fan. Er vi hurtigere end ham? Jeg tror altså, det her det er stol. Det var overhovedet ikke stål, var det det? Hvad er det her for noget? Hvorfor er der så meget paralysering? Er det her overhovedet godt mod den? Paralysering. Flot. Hvad sker der for den her Pokémon? Den kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Åh, vi får meget skade. Og vi røg ud af paralyseringen. Ja, vi går på lidt nice slash her. Jeg tør ikke at bruge vores super ting, nemlig. Ej, det er en irriterende Pokémon, det her. Ej, hvor er den irriterende. Også fordi den ikke blev... Den kan ikke... Vi kan ikke bruge Toxic på den. Den skal simpelthen ned. Jeg vil have den ned. Bare fuld aggressivitet på. Kan vi gøre det igennem det her paralyseringsnåde? Vi bruger en full restore. Det er der, vi er. Det er der, jeg er. Kom så. Så har vi brugt en hver. Hun har ikke brugt en eneste. Hvis hun gør det på den der, så bliver jeg virkelig, virkelig ked af det. Det kan hun godt finde på. Det kan godt være, at jeg helt seriøst skal bruge Super Move med ham her nu. Fordi vi måske så kan få den slået ud. Det gør vi. Jeg vil have den ud, for den har... Når den ikke kan poison, så har jeg et kæmpe problem mod den. Og den bruger paralysering på alle mine Pokémoner. Så please, Lasse, slå den ud. Jeg håber, det er nok, det her. Det er kun lidt under halvdelen, den skal give skade til den. Kom så, please lad det være nok. Ja, det var nok, og den har ikke sturdy eller noget. Væk med dig. Det er vigtigt. Og vi får stadig skade. Please have poison næste gang. Nu kommer Amaldo ind igen. Er det tilbage til Toxapex? Nej, det er ikke det. Den er selvfølgelig sikkert god mod mig, den der. Det er dumt. Den er til gengæld poisoned. Jeg tror, jeg stopper afsnittet her, og så må I se med i næste afsnit om, hvorvidt jeg slår Oliva. Tak fordi I ser med. Vi ses i næste afsnit. Hej hej. Jeg vinker lige her. Hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du gerne vil hænge ud med mig, kan du da lige trykke på abonner-knappen, ikke? Og så har der også lige et link til min Instagram-profil og sådan nogle andre videoer. Så tak fordi du så med. Vi ses i næste video.